Ej, vi skal prøve. Ikke folk. Vi skal prøve noget af Gary, som jeg sagde tidligere. Vi skal, som vi prøver altid hedder, slitter. Minus. Connecting is slow. Går vi i gang? Der er lag. Pisse op. Hvor stor er han lige? Den der. Hvad hedder han? Det er kød. Kod. Det er kod. Det er kod. Og kod, han er big. Team Pro. Okay. Jeg har 51. plads. Ja, det er slet ikke god til. Så jeg er blevet til sletter. Men vi gør det alligevel. Hvor kom han fra? Det havde jeg. No thanks. Det hader ved at være lille. Men man kan ikke se de store. Og så er du alt for hurtig, synes jeg. Og det kan også godt være, der kommer noget slætter i den her. Nu er det ikke. Det er bare lade være med at dø. Det gik ikke så godt. På en sidste gang, så spiller vi noget slætter. Okay. Der er den om. Det kørte kun. Så døde vi. Det er nummer 1. At lytte er en stærk egenskab til alle dem omkring dig. Også til dem, der tør tænke anderledes. Ja. Vi prøver en sidste gang. Nu går vi over til slitter. Det er vi mindst bedre til. Vi går over til slitter. Gider det ikke. Og forresten, det er det samme som S5, jeg har. Det er mega kæmpe ting. Og vi hedder Emi. Minus igen. Hvad er det for noget? Minus. Uffe. Så jamler. Så. Det går nok lidt bedre og end af Gary. Vi lukker alle faner. Så går det hurtigere. Det skal nok hjælpe. Vi prøver igen. Så. Så er vi i min minus igen. Sådan. Så. Håber vi ikke, at den lægger alt for meget. Vi går op med den. Så laver vi noget Elon. Prøver måske at kille nogen. Ja. Ej, jeg var virkelig klar der. Seriøst.
Jeg er lige vant til at gøre jo lige nu, så... Godt nok. Det er bare en på midten. Åh. Han var lort. Jeg tror lige, han skulle dræbe mig, men jeg dræbte ham. Typisk folk. Jeg tænker også, at på et tidspunkt, der er et spil, der hedder Modeload. Jeg ved ikke, om I har set det. Er en, der hedder Lasse Vestergaard, der har spillet det. Det skal jeg nok også prøve at spille på et tidspunkt herinde på kanalen. Ja. Han døde der. Der er ingen tvivl om. Det kan vi igen se. One zero. Der er 4.000 år på liter. Hold nu, Kai. KK. Vi kunne have dræbt ham. Hvorfor gjorde vi det ikke? Ja, nok bare fordi jeg slimer. Går det ikke så godt. Ja, wow, det lader. Vi håber virkelig, at de ændrer sig. Ja. Det er nok et eller andet noget, der har noget på hjertet, og så lægger vi igen. Play online. Vi har heller ikke det bedste internet herhjemme. Det er nok også det, der godt vil lægge lidt. Vi følger efter ham her. Og jeg tror, vi godt kunne dø. Han virker til at være ret aggressiv. Hvorfor sætter du en turbo på? Hvad laver du? Jeg ved godt, vi kunne have dræbt ham der, men det tænkte jeg altså ikke lige over. Da han bare kørte forbi. Det der har jeg ikke set komme. Virkelig. Virkelig ikke. Men. Sidste spil, så tror jeg, vi prøver et sidste omgang af Gario, så tror jeg, vi stopper for i dag. Hvorfor kom jeg egentlig ikke på liter, da det var ved chancen, hvor det kun var 4.000? Nå, så følger vi bare efter ham her. Åh! Det er simpelthen så dårligt manøvreret, det her. Vi prøver Agar. Agar. Hvad gør vi jo? Fornemt navn. Prøv vi en gang. To gange her. To gange. Så stopper vi for i dag. Husk like, abonner, subscribe. Dislike, skriv i kommentaren, hvorfor disliker. Ja.
Fuck dig, tyt, mand. Vi kører. Når vi dør, så stopper vi nok lige. Det er nok. Så stopper vi videoen. No thanks. Det er en seriøs form. Hey, hvor har vi lag? Klar. Klar. Det med lag, og så er det ude. Tak fordi I så med, folkens. Husk like, subscribe, abonner, dislike, skriv kommentarer, hvorfor dislike, smid en god kommentar. Ja. See ya.